Hej Tanja, i dag vil jeg gerne fortælle dig om blodkredsløbet og lungerne. Og det første jeg gerne vil tage at kigge på og uddybe for dig, det er blodkredsløbet, som er kroppens transportsystem, der konstant forsyner kroppens celler med ilt og næringsstoffer, og samtidig med det så fjerner den også affaldsstoffer fra cellernes stofskifte. Ilten den kommer fra lungerne, når vi ånder ind, og næringsstofferne kommer fra maden via fordøjelsessystemet. Blodkredsløbet det består af 4 dele, nemlig lungerne, blodet, hjertet og blodkarnettet. Lungernes opgave det er at ilte blodet. Den både modtager blod fra lungerne, men afgiver faktisk også iltet blod tilbage til hjertet. Blodet det indeholder ca. 40-45% af røde blodceller, og røde blodceller det indeholder også store mængder af stoffet hemoglobin, som tiltrækker ilt og derved trækker ilten fra lungevævet over i blodbanen. Fra lungerne så løber det iltet blod til hjertet, og via en af de 2 lungevener, som sidder her, så kommer det ind i hjertets venstre forkammer, som sidder her. Og hjertet det er pumpen i systemet, der konstant forsyner, der konstant pumper blodet rundt i hele blodkarnettet. Blodet fra lungerne det løber ind i, som jeg sagde før, ind i venstre forkammer og videre ned i venstre hjertekammer, og så herfra så pumpes det videre ud i aorta og ud i blodkarnettet, altså kroppen. Og blodkarnettet det forgrener sig via små kapillærer. Og kapillærer det er de mindste blodkar i kroppen, og det er så også dem, der afleverer blodet, næringsstoffer, ilt og optager affaldsstoffer. Og kapillærer de kan nå ud til hver en celle i kroppen, og her forbruges ilten i cellernes respiration, mens kuldioxid fra respirationsprocessen diffunderer over i blodet. Det er altså her i blodkarret, hvor blodet det føres rundt i kroppen. Og det vil så også sige, hvis vi så ikke havde noget, der hed blodkredsløbet, så vil vores celler i kroppen ikke få ilt og næringsstoffer, så derfor er det ekstremt vigtigt, at vi har noget, der hedder blodkredsløbet. Hjertets opbygning og funktion. Som det første, så vil jeg gerne lige sige, at det menneskelige hjerte er cirka på størrelse med ens håndsknytte. Så Tanja, prøv at knytte din hånd, og så se sådan cirka, hvor stort dit hjerte er. Ja, det var lige lidt info der. Selve hjertevæggen, det er en muskel, som arbejder automatisk dag og nat, til livet det ender. Og som alle andre muskler i kroppen, så skal den her muskel også have tilført nogle næringsstoffer og noget ilt. Og det er altså smart, at vores hjerte det har sit helt eget lille kredsløb, hvis man kan sige det sådan. For lige inden blodet det løber ud og op gennem aorta, så sidder der noget, der sidder lige her, og det kalder man for fedtkransene. Det er også dem, der adskiller de 4 kamre fra hinanden. Men den, der sidder her, den, der sidder lige her, den går faktisk ind i muskelvævet her rundt om, og fordeler sig eller forgrener sig ud og sørger for, at hjertet også bliver forsynet. Og hjertet det består af 2 pumper, en venstre halvdel og en højre halvdel. Og den venstre halvdel, den pumper blodet rundt i kroppen, og derfor er dens vægtykkelse også en del større end højre side, fordi den skal levere og transportere meget mere blod end det lille kredsløb skal, eller lungekredsløbet, som man også kalder det. Derfor så skal venstre side både være tykkere, stærkere og større, for at den overhovedet kan have en chance for at transportere alt blodet ud i kroppen ved sådan et tryk. Den højre halvdel, det er så den, der pumper blodet gennem lungerne, så sådan her, bum, bum. Og hver halvdel det består af et forkammer og et hjertekammer, og hjertet det er jo delt i 2, og det er det for, at blodet ikke bare kan løbe direkte over, men i stedet så kører den i cirkulær bevægelse, hvis man kan sige det sådan. Og for eksempel, så hvis det så kommer fra venstre side, så kommer blodet op fra lungerne via en af de lungevener og ind i venstre forkammer. Og når venstre forkammer så trækker sig sammen, så bliver blodet presset videre ned i venstre hjertekammer. Og det trækker sig sammen lige efter og pumper blodet ud gennem den store pulsåre, nemlig aorta, og videre ud til alle organer og væv i kroppen. Og jeg glemte at sige, at det blod, der kommer fra lungerne via de her lungevener og ind i venstre forkammer, det er jo så iltet blod med høj iltkoncentration, fordi det netop kommer fra lungerne. Så ja, det var lige lidt ekstra der.
Hvis vi så tager et kig på højre side, så modtager højre forkammer det blod, der lige er kommet retur fra kroppen. Altså det blod, der lige er kommet rundt i kroppen. Og det bliver så presset ned til højre forkammer, ned til højre hjertekammer. Og det bliver så presset ud i lungearterierne, som straks deles i 2 arterier herude, og det vil sige sådan en til hver lunge. Det vil så også sige, at højre side det driver lungekredsløbet. Imellem de 2 kammer, så sidder der 2 sæt hjerteklapper, nemlig her. Og deres funktion, det er at sikre, at blodet det stropper den rigtige vej. For de gør nemlig, at blodet det kun kan løbe fra forkammer og ned i hjertekammer og ikke omvendt. Og tilsvarende så har vi også hjerteklapper, som sidder her. Den kaldes lungeklappen, og den her kaldes aortaklappen. Og de har samme funktion som de 2 andre. De sikrer, at blodet det løber den rigtige vej, og ikke den modsatte vej. Og det sker også på grund af tyngdekraften. Så vil blodet jo gerne løbe den her vej ned. Og ja, så hjertets slagrytme, det styres af den såkaldte sinusknude, som sidder herover. Og når vi hører det første dunk, så er det fordi, at hjerteklapperne de lukker sammen. Det næste dunk, det er, når hjertekamrene slapper af, så sender de blodet op i lungearterierne eller aorta. Og ja, her var en af de spørgsmål om, hvad der sker, hvis en kranspulsåre stoppes til. Og når hjertemusklen den får iltet blod gennem kranspulsårene, så kan der ske en overforsnævring, og det får hjertemusklen ikke ilt nok, og den får svært ved at arbejde, og det vil så også sige, at det stykke, der ikke får ilt, det bliver så også helt ødelagt til sidst. Og det vil så også sige, at når vi snakker om en blodprop i hjertet, så vil det faktisk sige, at der sker en blodprop i en af de her kranspulsårer. Her der ser vi en tabel over puls, slagvolumen og minutvolumen. Og puls det er et udtryk for, hvor mange gange hjertet det trækker sammen og pumper blodet ud i minuttet. Derfor er det også hjerteslag per minut. Og så har vi slagvolumen, som er den mængde blod, som udpumpes fra hjertet under hvert hjerteslag. Og det måler vi typisk i milliliter, så det er volumen, vi arbejder med. Når vi så ganger de her to, så får vi minutvolumen, som er et udtryk for den samlede mængde blod, hjertet pumper ud i løbet af et minut. Så ja.